Jeg er så lykkelig for, at jeg ikke kører lige nu. Det er klokken 2:07, vi er på vej mod den iranske grænse med cirka over en ramme og halvanden meter til tjerne. Vi har ikke råd til mad, nej. Det er heller ikke gav. Glæder jer! Jeg ærger mig lidt, at det røg på en motorvej i 35 grader varme. Jeg er glad for, at jeg prøvede det. Køb balloner, så nu skal fejres. Så er det, vi ser i hvert fald. Den vej ligger Almaty, cirka 200 km. Den vej ligger Astana, cirka 800 km. Dæk og en ødelagt fæld her. Et dæk og en ødelagt fæld der. Men selv om fordækket ikke er så snart. Alle tre på en gang. Vi har to reservehjul. Tingene kunne godt blive værre. Velkommen til Astana. Smukke russiske landskaber. Godmorgen. Der er en anslået ventetid på omkring plus 35 timer. Det var dagens gode oplevelse i dag. Her har vi så Ulrik, der for første gang kører fuldstændig off-road. Yeah.